Hej, jeg hedder Søren, og jeg vil give mit bud på, hvordan du undgår at blive snydt, når du handler på nettet. Altså, hvordan du undgår at lægge en bestilling i en falsk webshop, som slet ikke eksisterer, hvor du enten ikke får varen, og hvis du endelig får varen, så er den måske falsk. Og hvad endnu værre er, hvordan du undgår at give dine kreditkortoplysninger til et forbrydersyndikat. Nu er vi inde i Magasin, og der er jo ingen fare ved at handle på magasin.dk, men en gang imellem så vil man måske også handle i andre butikker, hvor man ikke tidligere har handlet, og der er mit tip ganske vigtigt, synes jeg. Hvis vi kigger her på, hvad der sker ved www-adressen i det øjeblik, vi går til kassen, så sker der nemlig det, at www bliver lavet om til HTTPS, og der kommer en hængelås. Det betyder, at forbindelsen er krypteret, og at webshoppen har et SSL-certifikat. Og det er ikke super let at få et certifikat, og det mig bekendt er der ingen falske webshopper, som har gjort sig eller lykkedes at få SSL-certifikat. Så hold øje med hængelåsen, og hold øje med, at det er HTTPS for sikkerhed. På den måde så er du ganske godt dækket ind. Hvis du ikke har Firefox, så til eksempel Chrome, der er det en grøn hængelås og stadigvæk HTTPS. Og i Safari, der er det også HTTPS og en hængelås. Hold øje med hængelåsen, når du betaler, og handle aldrig i butikker, som ikke har en sikker og krypteret forbindelse. Det er mit råd til dig. Held og lykke, når du handler på nettet. Hej.